Jeg vil ikke op endnu. Det var bare en myre. Mit ben klør. Hvad fanden er det? Min far var Michael Jackson, derfor kan jeg moonwalk sidelæns. Come on now, stand it up. Right face, left face, about face, left face, right face, about face, about face. Jeg har luft i maven. That's it up. For satan da. Hvad fanden er det? Er min hjelm. Vi har fået at vide, at der lider i sataner i basen. Ud og finde dem! Lige nu! Okay? Jeg vil have korporal. Det er godt, Pluto! Nu vil jeg gå ind og drikke min kaffe! Kaffe? Hvor? Jeg skal ud og finde de liderlige sataner. Hvor kan I gemme jer? Hey, det klør for satan da. Nå, videre. Jeg synes, jeg hørte lyd. Hey! Jeg skynder mig bag et træ. Jeg kan se det. Hvad er det? Hold kæft, det her træ lugter dejligt. Videre til arbejdet. En pik. Det må sgu da... Der er kommet et æren ud af pikken. Det er sgu da unormalt. Jeg samler nødder! Det er fint. Det smager godt. Hvis de kan komme ind, så kan jeg sgu også. Headshot. Vi fik ham! Nej, han lever sgu nu. Tag lige mit ære, hvis det er okay. Ind med den! Skal vi køre den op i røg på ham, hva'? Hvis du drejer på håndklæde, så tager det andet. Ja, han er sgu stadigvæk. Bare op med den. Lidt ud af med den. Jeg kommer op. Så. Hvad? Headshot. Triple kill.